Jeg hedder Simon Rodal, og jeg er ejendomsmaler hos Realmalerne her på Nørre Frihavnsgade Østerbro. Jeg vil gerne give vores kunder en behagelig oplevelse. De kommer jo ind med nogle spørgsmål i rygsækken, som vi skal sætte os ned og snakke om. Så det er vigtigt for mig og vores butik, at vores kunder er trygge, når de kommer ind ad døren. Og det er man jo tit ofte, når man lige får en kop kaffe i hånden, når man lige sidder og får en god snak om vind og vejr, inden man begynder at snakke om boligsalg. Så det er en stor beslutning, og der er rigtig mange oplysninger, man skal modtage, som enten køber eller sælger. Så en kop kaffe er altid en rigtig god start. Vi serverer kaffe først og fremmest, fordi at, vi elsker kaffe. Det kan vores kunder også, og det er jo en vigtig del af starten på en samtale og starten på ens dag, at man får en kop kaffe. Samtalerne og vores møder er altid bedre, når man lægger ud med en god kop kaffe. Jamen det, der vi jo lægger vægt på i forhold til, når vi skal servere kaffen for kunden, er jo, at det går hurtigt, og det gør det jo i form af kapsler. Det, at der er forskellige muligheder, hvor man kan vælge forskellige smagsoplevelser, er jo vigtigt også for os, men også for vores kunde, at man lige kan smide en kapsel i maskinen, og så er der kaffe efter 30 sekunder. Det synes jeg, og det tror jeg også, at vores kunder synes er rigtig godt.